I dag, der er togen trådt ud af metaforklassen. Det er ikke bare en metafor, den er blevet helt konkret i dag. Det er ikke særlig godt for billederne, det er ikke særlig godt for kameraet, og det er egentlig heller ikke særlig godt for mit helbred. Men det er faktisk meget passende, fordi det er sådan et lidt trist, melankolsk vejr i dag. Og det er ganske passende, fordi det er faktisk en ret trist historie, vi skal beskæftige os med. Vi tager til Haslev på Midtsjælland, og vi skal kigge på døde børn. I de første måneder af 1945, da 2. verdenskrig synger absolut på sidste vers, der er de sovjetiske tropper på voldsom fremrykning på Østfronten. Man rykker ind gennem Østpreussen og rykker frem mod Berlin selvfølgelig. Og det betyder, at man skubber en kæmpe bølge af civile tyske flygtninge foran sig. Ikke kun civile, der er også soldater, alle de sårede, alle dem, der ikke er i stand til at kæmpe mere, de må også evakueres. Og man ved ikke, hvor man skal gøre af dem. De bliver sådan lidt i panik sendt vestpå for at holde dem ude af sovjettroppernes hænder. Og en god del af dem, de bliver sendt til Danmark, for det er jo en del af det Tysklands besiddelser endnu på det her tidspunkt. Rigtig mange havner i Danmark, og rigtig mange af dem, de er her selvfølgelig også, da krigen slutter. Da Tyskland kapitulerer, så har man stadigvæk en masse civile siddende rundt omkring, som er blevet fordrevet fra deres bopæl. Og det er lidt et problem. De er blevet indkvarteret i lejre rundt omkring i Danmark. Det har selvfølgelig været tyskerne, der administrerede de her lejre. Men da først Tyskland kapitulerer, så er det pludselig danskerne, der står med ansvaret for alle de her flygtninge. Man samler dem, og man holder dem fuldstændig isoleret fra den danske civilbefolkning. Der skal ikke være nogen som helst kontakt. Det er ikke meningen, de her flygtninge, de skal integreres. De skal opbevares, indtil man ved, hvad man skal stille op med dem, og så skal de ellers ud i en fart. Et af de steder, de havner, det er selvfølgelig her spredt rundt omkring på Sjælland. Man beslaglægger skoler og gymnasier og sportshaller og den slags, og indkvarterer flygtningene i. Senere hen, der bygger man egentlig lejre. Tyskerne, de tager sig relativt godt af deres egne flygtninge, så godt de nu er i stand til. Det er jo selvfølgelig en kaotisk tid, og man har ikke helt de ressourcer, der skal til og sådan noget, men man gør, hvad man kan. Men da først det er på danske hænder, jamen så bliver de tyske flygtninge selvfølgelig temmelig meget nedprioriteret. Allerede i marts måned 1945, der havde tyskerne rettet henvendelse til danskerne og bedt om hjælp, særligt på lægeområdet. Man kunne ikke rigtig magte det her, men der var i sagens natur ikke rigtig nogen, der havde lyst til at hjælpe de her tyske flygtninge. De var tyskere, og dem var man jo selv i sagens natur ikke særlig begejstret for. Det giver mening. Lad så være, at vi siden 1815 har haft en lægeed herhjemme, hvor man jo egentlig som læge sværger på at hjælpe folk, der er i nød. Uanset hvilken nationalitet eller hvad de i øvrigt måtte have af baggrund, det talte bare ikke så meget på det her tidspunkt. Og det betyder altså, at det haltede allerede inden tyskerne opgav styringen af de her flygtningestrømme selv. Allerede der haltede det altså gevaldigt. Men efter danskerne overtog det, der gik det fuldstændig ned i flammer. Det er ikke sådan, som man kan sige, at vi gjorde mod tyskerne, ligesom tyskerne havde gjort mod jøderne. Slet ikke. På ingen som helst måde. Der er ikke nogen sådan bevidste målrettede drab osv. Det, der sker, det er, at man vil selvfølgelig hellere bruge de danske lægekræfter, det danske sygehusvæsen osv. på danskere. Man har simpelthen ikke lyst til at hjælpe de her tyskere. I Information, det illegale undergrundsblad, der står for eksempel, at de må ligge, som de har ret. De må søbe den kål, de selv har spyttet i, og de skal ikke forvente nogen som helst form for noget eller forståelse fra vores side. Så det er jo sådan set meget forståeligt. Det giver meget god mening. Man kan godt forstå de følelser der. Det, der er problemet her, det er, at rigtig mange af dem, der er med, de er civilister. Det er ikke folk, der har deltaget i krigen. Det er ikke folk, der har besat Danmark. Og rigtig mange af dem, det er børn. Mange af dem meget små børn. 17.209 tyske flygtninge når at dø, mens de opholder sig i Danmark. De begynder at blive sendt hjem i 1946, og vi i 49, der ryger de sidste hjem, så der er man altså af med dem. Det er en relativt kort tid, men over 17.000 dør. Det gør de, ikke fordi nogen slår dem ihjel, i hvert fald ikke aktivt. Men der er ikke mad nok, der er ikke lægemidler nok, der er ikke lægekraft nok til at tage sig af dem, og derfor dør de. Man lader dem dø. Man vælger et eller andet sted at lade dem dø, i og med at man vælger ikke at redde dem. Det er selvfølgelig hårdt og brutalt, kan man sige, men igen, det er krig, man kan godt forstå de store følelser. Halvdelen af mere end 17.000 døde flygtninge. Vi har to af dem her. Wolfgang Melkert og Erhard Thorfinn. Født i henholdsvis 1943 og 1944. Det er altså børn på 1-2 år. Så kan man spørge sig selv,
Hvor stor er Wolfgang og Erhards skyld i krigsforbrydelserne? Hvad er deres andel i jødeforfølgelserne i Auschwitz, i krigsforbrydelserne i Rusland, eller for den sags skyld i besættelsen af Danmark? Intet. Det er børn. Man kan ikke sige, at danskerne opfører sig ligesom nazisterne gjorde, fordi vi myrder ikke nogen aktivt. Der er ikke nogen nakkeskud eller gaskamre eller noget som helst her. Men det er stadigvæk et skyldspørgsmål. De dør, fordi vi vælger ikke at hjælpe dem. Og derved der afslører vi i virkeligheden, at der er andet på spil end blot og bare en nobel og ædel kamp mod nazismen. Det er ikke en ideologisk kamp for alle. En del af dem, der gik ind i modstandsbevægelsen, de gjorde det ikke, fordi de havde noget problem med nazismen som sådan. Det, man havde problem med, det var, at Tyskland besatte Danmark. Det var altså national krænkelse. Mange af dem var jo ret begejstrede for Hitler, lige indtil Danmark blev besat. Og så falder Femøren. Så er de onde og vemmelige. Så det er altså ikke nazismen som sådan, man har et problem med. Ikke alle, i hvert fald. Og man kan sige, at når man vælger passivt at slå børn ihjel, og det er jo det, man gør, når man vælger at nægte dem tilstrækkelige fødevarer eller lægehjælp osv., det er at vælge at tage livet af dem, jamen så har man i virkeligheden adopteret det, som man har kæmpet imod. Man har adopteret det nazistiske menneskesyn. Fordi det her, det er et udtryk for, ligesom nazisterne gjorde med jøder og russere og romaer og alle mulige andre, at man har den der opfattelse af, at et helt folk er onde. I det her tilfælde, der er det tyskerne, der er onde, fordi de er tyskere. Og det kan godt være, at han kun er et år gammel, men han er stadig tysker, og derfor så er han ringere og dummere og vimmeligere end os gode oprejste danskere. Så på den måde, så kan man sige, at i virkeligheden, så kan det godt være, at nazismen blev besejret, men efter krigen, der kom vi altså, uden rigtig at være opmærksom på det, til at holde liv i en af grundidéerne i fascismen. Og det er måske nok værd at tænke over, særligt i disse tider.